Hej og velkommen til Food Appeal. I dag der skal vi lave pasta, og jeg skal give jer nogle fif om, hvordan man får den perfekte pasta. I dag der skal vi prøve at lave noget frisk pasta, så det tager ikke så lang tid at koge. Generelt set, når man koger pasta, så skal man koge det et par minutter mindre, end hvad det siger på pakken. Men da det kun skal koge i 2 minutter, så koger vi det kun i 1 minut. Så det vigtige, det er at koge pastaen i saltet vand, fordi ellers så smager pastaen ikke af noget. Nu er der kommet salt i vandet, og så kommer vi pastaen i. Og så skal vi lige røre lidt rundt. I mellemtiden kan vi lige hakke lidt persille til, jeg har lavet en tomatsovs. Formålet med at koge pastaen i mindre tid, end hvad der står på pakken, det er for at gøre pastaen færdig i sovsen, så pastaen absorberer smagen af den sovs, som du har valgt. Og så er det godt at tilsætte en lille smule pastavand, fordi pastavand det indeholder stivelse fra melet i pastaen. Og det er med til at hjælpe med at gøre sovsen tyk og cremet. Vi kan se, at nu begynder pastaen og sovsen at samle sig. Hvis man skal lave det til store selskaber, så er det faktisk det samme princip. Giv pastaen 2-3 minutter mindre end pakken, hvis det er tørret pasta, og i det her tilfælde 1 minut mindre, hvis det er frisk pasta. Og her har du en lækker pasta med en spicy tomatsauce. Spaghetti alla arrabbiata. Velbekomme.